Hvad er det så der? Det er Marcus for her. Velkommen til den her video. Normalt så laver jeg sådan en video med ugenlige updates. Men! Jeg synes at den her uge er sgu lidt speciel. For der er ikke bare kommet en, to, men hele tre nye biler. Sneen er kommet, og der er kommet en ny podiumbil. Og så tænker jeg lige, at øh, jeg viser lige hvad der er der kommer. Den her den er gratis. Jeg ved ikke om det kun er i dag, men i hvert fald skynd igennem at få den, hvis det kan lade sig gøre Så vi køber lige en og sådan en Fiat 500, der den skal være gul Eller den skal være pink og ved du hvad? Jeg tænker at vi laver mormors drømmebil Så vi smider den op i 1 Bang bang Og... Jeg kan faktisk... Er det Garage Jo, der er det er ikke Garage 1 så må vi også lige hellere få sådan en af den her Den kan være, at vi tuner den i en senere video Uh, hvad far skal en go-kart være? En go-kart, den er rød. Den smider vi over på Alta Street. Og så køber vi en af den nye Ferrari her. Hvad farve en Ferrari, den er rød. Så den smider vi i Office Garage 1. Så er vi simpelthen færdige med at shoppe. Og skal jeg lige fortælle jer, hvad der podiumbilen er i den her uge? Skal vi ikke lige på, at vi vinde den her? Og som sagt, så var den Tyrus, der var på jul. Jeg ved ikke, om jeg fik sagt det, men jeg fik i hvert fald sagt, at der er en ny bil. Og jeg ved faktisk ikke, om Rockstar, de begynder... Ui, der er kommet et juletræ også. Men jeg ved ikke, om Rockstar, de sådan begyndt at update her om tirsdagen i stedet for om torsdagen. Men øh, lad os se, ligesom vi ikke vinde her. Det var en ret lækker bil lige vinde. Nej, det bliver i hvert fald ikke bilen discount. Jeg har lige købt. Selvfølgelig. Selvfølgelig. Jeg har lige købt noget der andet, her ja. så kan okay, så se, at sneen den er kommet, så lige nu der sneer det, og nej, det er ikke bare en modder. Uh, jeg har skiftet sessions, og jeg har testet det. Det er sneen, der er kommet. Og bare vent til, uh, Rockstar News var Newsvej kommer ud i aften, så skal I nok også skrive, uh, das, at sneen den er kommet. Og skynd jer at spille med en sådan en her, fordi at normalt så er det her, at om to dage og en uge, og det er virkelig random. Det kan være, at det er væk allerede den 25. december efter juleaften. Det kan også være, at det først er væk om en uge. Oh yeah, du gætter det sikkert. Men det store juletræ hernede på mødepunk mødepunktet, samlingspunktet, det er ankommet. Og oh, woohoo, juletræet i vores garage det er også ankommet. ved ikke. Jeg tror faktisk, at jeg venter med at tune den her Fiat 500, fordi jeg tror, at det bliver årets julebil. Så jeg går jeg i garaget, og så får vi lige tunet vores øhm, lækre nye Ferrari her. Og så får vi tunet ja, go-karten i en ny eller en anden video. Uh, 23 ting man kan lave. Det skal nok blive godt. Så starter med noget armor her. Breaks fuldt ud. Bombers. Jeg kan faktisk godt lide, at der er noget rødt der. Primary, secondary. Carbon. Vi kan godt have en secondary her. Ja. Tror jeg. Eller hvad? Der er jo ikke engang forskel. Okay. Ja, super. Det betalte jeg lige penge for. What the man? <laughs> Der er faktisk helt grim. Den der! Ej, den er så grim for siden. Det der er til gengæld. Sådan der. Øh, uh, engine, fuld Exhaust. Jeg kan faktisk godt lide, at det er sådan really, noget titanium. Eller hvad der? Uh, kort Uh, uh sådan en træer der Hmm To faktisk sådan en stor Det, det var jeg lige nu Carbon det skal vi i hvert fald ikke have Stripped hood, jeg kan ikke se hvad forskellen er Der må faktisk godt være sådan nogle intakes her Tror jeg Uuuuh... Det der, det er det faktisk... Det er meget lækkert! Horn... Det kan vi lige meget... Medmindre, mindre den skal have et Jeg kan ikke engang huske, hvad det er for en sang. Men det er også lidt lige meget. Godt bare se nogen. Lurie. Uh, Trickle. Jeg tror, jeg tager den simple her. Mirrors. Secondary mirrors. Den der. Plate. Skal vi ikke bare holde den hvid, måske? Sådan der den. den ser ret god ud også. Altså. Rear panel, hvad er det? Uh, det, det, det er det der. Exposed. Mm. Ja. Ej, Nej, så kan jeg sgu bedre lige det her. Respray. Primary. Den skal være rød. Secondary. Classic. Uh, det vil sige, at vi gør det her sort. Så <laughs> det ser faktisk lidt dumt ud af det er orange. Jeg ved ikke, om man skal vælge den sorte. Hmm. Sådan en lidt anden rød farve. Jeg er faktisk lige før jeg bare siger, at vi går med den normale røde her. Trim color. Ja, tager vi den der bare røde her. Eller det bare rød med mere rød på? Åh, øh, tilbage. Hvor kommer vi fra? Vi kom fra color, så vi er roof. Jeg ved ikke, hvad forskellen er. Jeg tror ikke, der er en skide forskel. Skørt. Der må i hvert fald godt være rød hernede. Ja, det den der kunne også være fin, ikke? Det der bliver for voldsomt. Ja, den der kan vi godt lide. Spoiler! Har den ikke allerede sådan en automatisk en? Kommer der en deroppe? Hmm. Så får jeg, jeg ikke, at sådan en der på. Ej, det der det. Jeg tror bare, at vi holder sådan en lille en deroppe. Bare for at få det her ekstra traction. Bare ekstra super ultra lav. Og så, hvad skal den her hej finde være? Den er hvid lige nu. Jeg kan ikke se forskellen. Det må egentlig godt være hvid, fordi den sidder på den hvide streg. Transmission fuldt ud. Turbo fuldt ud. Wheel. Nej, vi beholder faktisk at de her fælge, de ser ordentligt gode ud. Så vi gør egentlig bare sådan her. Og så siger vi... Ah, skal den... Kan man til at købe det, vil du hølge? Godt lige, man også kan kigge lidt gennem. Gør dem lidt her, sådan der. Så prøver vi lige at køre en lille bitte tur i den Okay, så det her det er kun en sportsbil faktisk Og ja, Og jeg er fan af den har automatiske elektriske spøjler Oh Hvad siger vi så? Den har Okay grip Umiddelbart bare føles det ikke som den hurtigste bil Og det der med okay grip, det, det kan I glemme alt om på sneen. Ja og selvfølgelig kommer der et eller andet Mark 2 oppressor nu. Men med det, så tror jeg, at jeg siger rigtig mange tak, fordi I så med. Og jeg håber, at I nåede videoen. Og glæder jeg til, at jeg får tunet min julebil. Og nu ved I sådan lidt på forhånd, hvad der er. Men mindre jeg skifter, om øh, ombestemmer mig. Men i hvert fald, mange tak, fordi I så med. Og vi ses med i min næste video. Hej hej.